fácil, meu irmão. Jeg ved, de er under vandet i et eller andet sted. Vi skal finde noget, det lyser. Hvor fuck er du henne? Jeg svømmer bare under vand. Bare tænkte, du skal bare dykke ned og finde noget, det lyser. Og kæft, der er mange af dem nær. Det er ikke bare sådan, det. Hvad er det for noget? Det kan jeg ikke. Får vi nogen af dem overhovedet? Jeg kan ikke slå dem ihjel. Og hvad? Der er ingenting, Jesper. Der er ikke. Der er ingenting, Jesper. Jeg ved ikke engang, hvor du er henne. Og hvordan ved du, det er når det skal lyse, Jesper? Hvad er det? Jeg har set det faktisk på en YouTube. Men de ser sådan. Jeg har aldrig set selv, at det er frygt, hvad der er. Altså uanset hvad, jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se, finde skid i. Jeg kan finde mig. Det må jeg også med et par gange. Ja. Altså, jeg har fundet nogle diamanter. Ja. Men hvordan skal jeg hakke? Det er bare at hoppe i vand, altså hakke. Seriøst? Ja. Men hvor fanden kan man... Jeg prøver lige at svømme op med det her olie her først, så prøver jeg lige at dykke igen bagfra. Hvor fanden er du henne? Bare under vandet. Jeg er bare dykket. Det er ikke helt rent her. Nå, jeg er svømmet lidt i den 8, kan jeg se. Er du? Ja. Og der er meget... Den er faktisk dyb, den 8. Er den det? Nu har jeg tænkt over, hvad det er han faktisk. Og den løder han ikke igen. Men det er bare der, hvor der er noget, eller hvad? Ja, der er olie. Ja. Hvor højt skulle de være henne, Jesper? Ja, ved du hvad, Martin? Jeg ved det heller ikke selv, det leder os selv efter. Jeg tror bare ikke, det er det her, Jesper. Jeg tror bare, at vi skal hakke ind på land. Ligesom når vi finder bær. Hvad er Jesper, nu løber der der er dinosaurien med os nu. Men det er ikke bare en stilfolk? Nej. Prøv at se, se. Nå, det er bare det, den er her. Det er bare en lort. Det er fordi, der er nogen ude foran os. Ja, de der små pis. Ja. Nå, så prøver jeg at gå den anden vej. Det var bare ikke, der står en rigtig herovre på den anden side af vinter. Nå, jeg skal da helt kæmpe. Hvor fuck er du henne? Hvor fuck er det, jeg er henne?
Altså lige nu får jeg bare nødder. Får du nødder? Ja. Der er masser af olie her. Der er mange rocker nede under vand. Der er rocker over det hele. Ej, hvad er det der nu? Hvad fuck er det der nu? Prøv at se, hvis der får en vej. Hold nu kæft, har jeg ikke... Har du ikke mad? Nå jo, jeg har masser af rådden kød lige nu. Er det ikke dem der, Jesper, man skal bruge? Tror du ikke derovre i Island? Nej, men altså, du tror, at vi skal skrive det. Gør man? Ja, jeg også skal. Men man skulle også få det rundt af det. Det er ikke en rigtig efter. Det er noget, man kan pakke dem ud. Hvad så? Det er ikke det, det er sgu kun Jesper, der er det. Det er bare, for mig. Bare fordi, at jeg kan. Jeg skal ud i, så tager jeg det. Og hvor er du henne der? Jeg er ude. Fordi jeg kan sætte mig ikke øje på nogen. Kan du ikke? Nej. Jeg kan heller ikke finde nogen af de der... Jamen jeg kan ikke engang finde ud af, fordi der skaldyr hjemme med den her. Det kunne jeg heller ikke. Ja. Jeg fed bare lidt i det vil sige, at den... Så hvad så med, hvis du har en hej ihjel, hvad så? Der er mange rocker. Der er rocker over det hele. Uden har det. Fuck man, der er mange fugle derinde. Der er vores båd sgu da, Jesper. Skal jeg lage den? Det er jeg kan finde ud af. Indtil videre tør jeg næsten ikke engang gå ombord på land. Prøv at kigge. Men den er ikke på øje på mig nu. Åh, fuck, ej mand. Fuck, jeg bliver forskrækket. Jeg håber fandme ikke, den tager det væk. Åh, fuck, der er mange skorpioner bag. Jeg håber ikke, den følger efter mig nu. Åh, nederen, jeg sidder fast. Jesper, jeg sidder fast. Fast? Ja. Thank you.
haj. Fuck, mand. Min haj er bare skadet nu. Så det er bare med at svømme? Jamen, jeg har slået den ihjel heldigvis. Og nu er den træt. Hvad fuck gør jeg lige? Svømmer tilbage. Der er en hej der. Hvad fanden var det, jeg sagde, jeg skulle gøre? Hej hej. Vi er venner. Åh, nederen. Bare svømme. Jeg kan jo ikke svømme hurtigere, end den kan. Den er ved at dø, Jesper. Hvad fuck gør jeg? Svøm. Jeg kan ikke gøre noget. Nej, jeg kan heller ikke hjælpe dig. Så er kraft om at hejme mere, mand. Svøm ind til kysten. Det er ikke så langt vind som dig. Jo, det gør. Nej. Ja, nu kan jeg ikke komme længere. Og så er jeg hej lige ved siden af mig. Du gør det så, mand. For helvede. Ja, nu dør jeg herhenne. Hvor er du henne? Ved båden. Du vil tage båden? Du kan jeg ej. Hvor godt, hvad er derhenne? Det dør da nok til at stå nok til at slå mig ihjel. Det var da en tag, der også dumme til hendes båd, når du ved, at alle mine kødder mig. Det gjorde jeg heller ikke, jeg dykker jo bare. Det kan jeg godt, jeg dykker også bare en af alle mulige mærkelige kødder. Fuck, der er en sabeltiger. Ja, en sabeltiger også? Ja. Det er derfor, du har smidt alle dine vigtige ting, også? Jo. Godt. Og hvad skal jeg så gøre nu? Vi skal tænke. Ja. Hvad fanden gør jeg, Jesper? Jeg kan ikke komme tilbage! Hallo, kan du ikke skynde dig at komme med noget? Hvad for noget? En båd! Altså, hvis der er rigtigt, så dør jeg. Hvor er du henne? På øen! Jeg får en båd hen til havnen. Ja, tak. Skynd dig. Eller kan du hoppe oven på hegn? Det ved jeg. Ja, det kan jeg nok godt. Hvis du gider skynde dig, kom. Okay, jeg stiller mig heroppe imens. Jeg tror ikke, du står om mig herinde, hva'? Ja, jeg er næsten hen efter båden. Bare lad være med at dykke, ikke? Bare dykke ned, når du står om båden. Uanset hvad, jeg går ikke gang med sammen mere. Jeg tør simpelthen ikke længere. Fandme ved at dø hver gang. Og jeg aner ikke engang, hvad der er på den her ø her. Nederen. Ja, Jesper, jeg kan næsten se vores gamle, eller vores havn. Sten. Det er en god sten. Metal. Og jeg ved altså ikke, hvad der er derhen, Jesper, hvor vi plejer at være. Inde ved havnen? Ja. Der er jeg nu. Ja, jeg var over på den anden side af øen. Jeg er henne med havnen nu. Super. Og det er vores selv, venner. Mhm. Jeg skal lige sørge for, at der ikke er nogen. Aaaaah, nu! Aaaaah! Aaaaah! Aaaaah, nederen! Fuck, fuck, lad være med det! Hvad fanden skete der? Jeg er fuld med mig. Jeg troede sgu det var en af de der angrebsfugle der. Jeg stod bare og kiggede op rundt. Kæft, Pandora, men han ved dig. Det skulle lige have været med i kamera, ikke også? Jeg tror, der er mange, der vil sætte den der nu. Det sting, der er røget, mand. Ej, helt ærligt, nu sveder jeg jo som en gris. Og så råbte mig, og så hoppede, eller så var jeg lige og sveder min telefon ned. Jeg kan godt lide, jeg kom bare bag ved dig. Så tog jeg bare fat i dig. Uha. Åh, sjovt, mand. Jeg kan ikke engang bevæge mig nu. Åh, jeg ryster. Lad være med. Uha. Ej, jeg fik godt ud. Så er det godt ud, så kan jeg ikke klage jer.
Ja, og hvis jeg havde det, så havde jeg sgu have skidt i bukser. Det havde du. Ej, nu havde jeg spredt sveder. Fucking clown. Ej, men jeg ryster da helt vildt. Jeg prøver at se, om jeg kan komme ud og dykke igen. Godt, du har lavet mig til dagen, hvor jeg var. Jeg rødder dig. Lige meget. Fuck, men det var bare grineren, det der. Ej, helt ærligt, Jasper, det er din skyld, jeg ryster. Okay, hvis der er nogen på YouTube, der kan hjælpe os lidt der, finde de der æg der, eller hvad fanden det er for noget, vi skal hente under vand, ikke? Og så sig lige til. Bare skriv det i kommentar til den. Eller så må vi jo selv tjekke YouTube. Det bliver vi nok nødt til. Jeg tror, at der er mange, der vil se det nu. Ej, helt seriøst, det er ikke engang for tømper. Altså, jeg spiller med de der briller ud, for dem har vi ikke en skid at bruge til. Er ikke i orden? Jo. Jeg ved ikke engang, hvorfor de er der egentlig. Nej, der er langt ikke. Ikke dem der? Jo. Er det? Mhm. Og dem der? Dem har vi heller ikke noget brug til. Det er dig, der har fået unødvendigt ind i kasser. Seriøst? Ja. Nå. Nå, hvad har jeg på mig nu? 4 kilo. Så kan jeg godt tage op efter nogle diamanter. Ej, Jesper, prøv lige at se, det står der. Fuck, det er vand, det er klart. Fuck, det ser godt ud, det er et vandhul. Der er bæver. Det er smart, det er hvad er det for, det du tror? Der er dyr i det vand, og... Åh, oh, fuck! Ej, hvad er det der med? Ej, jeg er under et bjerg, hvordan? Fanden kommer jeg uanlig under for? Kom derop. Ej, hvor er der mange kødder efter mig. Hvad sker der? Kom igen, stop. De følger ikke med så højt op. Den var altså, den var grim. Den der med lyset foran hovedet. Nu skrider den mand. Nå, det er den der, der er også rigtig fint. Mm. Jeg er i gang. Den her. Og i 3-runden. Det gjorde jeg også. Nej, det gjorde jeg. Jo, jeg gjorde. Nej, det gjorde jeg. Der er 3-runden. Jeg trykker E og mellemrum. Mm.
Jeg kan bygge sådan en der. En bjørnefæld. Til hvad? Det ved jeg sgu da heller ikke. De hjælper kun til mennesker. Mm-hmm. Gør de? Ja. Nederen. Så. Og ikke for at hjælpe, så jeg kan har du gået ikke sådan ind, Jesper? Åh, det ligner en kæmpe lægsbrug. Ja, han er meget. Der? Martin, han havde sat den op ikke også? Mm-hmm. I skoven, så bakker han lige tilbage i, men sådan noget eller andet. Ved du så? Man kan bare ikke fandme en skid med kage. Kæft, hvor der mørkt er det. Hvad er det her for nogen? Åh, oh, shit, den er stor. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Er det bare noget, der følger efter dig? Mhm. Det er også sådan en. Der er noget der. Er det en hej? Ja, det er bare en hej. Nå. Så er det ikke så farligt. Jeg tror, hun føler ganske lige stift for nogen. Det er nøjende. Og jeg er simpelthen lukket fra den her. Jeg har ikke her, der gør den lyde. Ej, hvor er det. Nå, hvordan er det, man bygger pil? Strå, blind og det der. Sten. Nej, sten. Nej, de der pinde der. Ja. Bare der ikke er noget her, der kan slå mig ihjel. Det var der selvfølgelig. Den der sprøjte gift efter en. Den har fundet mig. Har det ikke? Nej. Prøv at finde et andet sted. Wow, fuck. Det ved jeg ikke. Den derovre. Nå. Det kan jeg ikke se fra den. Den kunne jeg sgu ikke se fra lang afstand der. Åh, det kunne være så penge. Bare komme op på vandet og bare vide efter Martin. Hold da kæft. Det tror du selv på. Hvis jeg nu er skønt, så bare komme bag i vejret. Eller jeg kan ikke lide den der jeg kan ikke lide den der over, der sprøjter gift efter en. Hvis man har noget for hjælp med, det har jeg jo ligesom ikke. Du hørte ikke mig blive forskrækket, vel? Ja, jeg hørte det godt, Trine. Kæft, han skræk. Det var ædermem ikke min skyld, det der. Det var fordi Jesper kom flyvende. Nej, vel? Jeg var heller ikke forstået det. Altså, i forhold til de regler, der er så har de ja, den der jakke, der er en dodo. Der er også masser af kød på. Der er ikke skidt, når man skal dyr. Åh, lad nu være med det der! Idiot! Jeg hjælper dig bare med at løfte dig. Åh, i helvede da. Lad nu være. Nej. Du slipper mig ikke, Jeg håber, du kan gribe mig. Ej, stop. Nå, man bliver ved med at gå op her. Du ser, hvad der sker, når fuglen ikke kan holde til at flyve mere.
Det mener du ikke, hvad? Jamen lidt så lynløbende der. Og vi går bare opad. Jeg håber fandme ikke, den bare lader. Jeg håber ikke, den slipper dig. Tror mig ikke, hvad sker. Kan du ikke lige spørge mig ud her? Er du en klon, Martin? Ja. Den stopper bare. Og lander lige stille og roligt. Jeg håber, sæt mig med, lander. Det der vand der. Det kan de jo ikke. Ej, ja, prøv at se. Det kan de ikke komme og sige. Det er ikke en retstøj. Fordi som sygehus har sagt. Det er faktisk. Der er ikke noget. De der regler skal vi jo også gå. Jeg videre over ved den røde, der er den der. Det er sgu da der, hvor vi har været. Nå, det er rigtigt. Den anden var ikke rigtig. Shit, prøv at se, det er stille landskab for stort der. Det er faktisk. Fuck, de klænder. Går du længere op ad? Eller er vi begyndt at lande? Vi skal gå, der forstår jeg ikke nogen. Lander vi, eller hvad gør vi? Jeg styrer stadig ikke fuglen. Okay. Jeg spørger. Ja. Jeg kan ikke fodre mig selv. Skal jeg slippe? Det bliver du nok nødt til. Er du klar? Ja, hvis du kan få fat i mine ting igen. Skal de løbe i vandet? Det bliver du nødt til. Hvad skal det ellers være? Hvad laver du? Ej. Jeg håber, æd med mig, jeg lander der. Ja, ja, jeg lander. Nej, jeg lander godt der. Du dræbte dig selv. Ej, der. Land dog på mig. Nej, hvor var jeg landet? Jeg landede sgu da lige ufor, hvor jeg tegnet. Jeg kunne fandme ikke lande bedre. Jeg lader lige ind med os hej. Seriøst? Ja. Hvad er det? Jeg ved jeg sgu ikke, den er nok så til hjælp, Jesper. Hvor skal jeg være i den her? Prøv at se der, Jesper. Der landte jeg. Jeg kan godt lide, at den smed mig af. Og jeg troede mig, at den fugl var venner. Det tror jeg ikke, I var. Jeg tror lige, at vente til det er lyst, så må den fugl lige overleve der, og den er alene og sådan en. Hold det fint. Vi stopper lige med en episode her, og så kommer der lige en episode bagefter. Med hvor der er dag. Det sker ikke så meget, når der er nat.